Du er regnbuen, kapadu, abele, Den her er også lidt. Nu kan jeg bære. Jeg gav et billede sammen med min mamma. Den læste jeg bare. Ej, bøger. Bøger. Det er bøger. Det her bøger. Faktisk. Store bøger, papabær, søren sig, lad sin nemme. Søren sig, den muse. Søren sig, det gør det. Hvor er det? Ja, der er det. Hvor er hæget? Den hen. Hvor er? Er du god til at synge, hva', Sebastian? Er du god til at synge? Ja, musen. Hvad, Sebastian? Det er musene. Det er også en mus. Sebastian? Ja. Er du god til at synge? Ja. Hej,